I to udsendelser besøger vi Sonny Møllers coronastue. I aften har han fint besøg af multiinstrumentalisten Per Stenbak, der udover at være udøvende musiker, også er underviser. Senest har han fået prisen som årets musiker med Danish Music Awards. Rigtig god fornøjelse. Det er jo egentlig et udmærket nummer, det her blev til, hvis jeg selv skulle sige det. Og det skulle jeg jo, fordi det er jo ikke live publikum, så hvis jeg ikke siger det, så er der ikke nogen, der siger det. Skal vi sejle vores egen sø? Ja, vi sejler vores egen sø. Ja, nu er vi alligevel kommet til Frederikshavn, nu tager vi færgen. Ja, men det er sjovt, fordi at som fremmedarbejder, så bliver man nogle gange lidt overrumplet af danske talemoder. Og jeg hørte et begreb, som hedder at sejle i sin egen sø. Og det synes jeg lød helt vildt hyggeligt. Hvis man har en egen sø og sejler rundt i. Og så senere hen så fandt jeg så ud af, hvad begrebet egentlig stod for, men jeg kunne bedre lige min egen forståelse af den. Fordi hvis man nu bare har nogen at sejle i den der sø med, så er det måske ikke så skidt. Så her kom en sang, som blev ligesom til af en misforståelse af at sejle i sin egen sø. Sprogkomplikationer. Ja. Se, jeg læser den ikke selv.
har lyttet på sangen, kan vide, om vi mener det samme med det der sejl i sin egen sø. Og det skal vi måske spørge om, men nu kommer du så selv ind på det her. Og det er jo lidt sjovt, hvordan nogle ting kan blive forstået så anderledes, afhængig af hvad landet er. Jeg kan godt lide hele ideen om at vende ting lidt på hovedet. Ja, lige præcis. Ja. Så. Men det er jo egentlig også rart en gang med, specielt hvis det er en øl, det handler om. Hvad er så øl på hovedet? Ja. Ja. Så bare sørge for at ramme munden. Så slænger man og halser ned ad munden. Ja. Hvad er det, er vi ved at komme op til sidste måned? Ja, nej, det skal vi tage en af dine sange, inden vi spiller sidste måned. En mere af mine sange. Ja, vi har sådan en sådan dejlig sange. Ja. Men der var lige før jeg begyndte at vande hjem, skal vi tage den der... Du stopper mig. Ja, hvis det bare ikke lige meget tog, når jeg tager med. Ja. Men skal vi så ikke tage sådan en... vi savner at komme lidt ud på værtshus. Det havde ingen vej tilbage. Jo. Den handler om, når det er tidspunkt i livet, hvor man skal til at overveje, kan det betale sig at gå hjem fra det her værtshus? hvordan er det? Nu ser vi, hvad der sker, når jeg synger. Million to more, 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 million
Pisse fedt, så er det jo faktisk meget muligt at hyre os. Specielt i den her tid. Det skal ikke koste noget. Altså, ikke noget særligt. Ikke noget personligt i hvert fald. Men vi tager gerne noget for din nemme idé, konto. skal vi tage en tur på Nøgleharpen som det afsluttende, eller ja. Vi er ved at nå til vejs ende? Jamen, jeg tror, så fortæller du noget sjovt og vigtigt. Noget sjovt, jeg kan fortælle, at Kasper Kilde, han siger, næsten for meget boyband med 2-1 guitar. Det var pænt, han holdt sig. Der var ikke ens minde meget, meget dyrere. Ja, men min lyder bedre, så. Nå, skål derude, det er dejligt, I gider sig med. Ja, nu finder vi de nøgleharpen frem. Og jeg vil sige, næste lørdag og lørdag efter, der får vi nok et coronaproblem med Møllers coronastue. Fordi jeg har været så uheldig at få job lørdag i Skagen, begge lørdag. Jeg så med mindre... definitioner og uheldig. med mindre, jeg måske finder på at sende noget live op fra Skagen af, som coronastue. Det tror jeg godt kan lade sig gøre. Så kan man lige fornemme stemningen, fordi det er op på linje 74 op Skagen, det er et af de bedste værtshus deroppe. Der er faktisk mange gode værtshus, men jeg synes jo, de er bedste, når de hyrer mig. Det skal jeg ikke lægge skjul på. Og det er næste lørdag allerede om eftermiddagen, klokken 2:30 til 5:30, der sidder jeg og spiller. Og hvis man er heldig lørdag den 5. december, så kan man møde den røde prik på Google Maps, nemlig min kæreste. Hun er der også. Nå, nu er jeg vist ved at være færdig med at padle. Jeg har en lussing til gode nede ved Katja. Og jeg tror ikke, at der er grund til at grave det her hul dybere. To til. Hvorfor stemmer du? Det er mig, der skal spille. Jamen, det er bare for god ordens skyld. Tænk nu, at du lige på sag eller andet. Vil du have vokalen, det har du eller? Nej, jeg tænker bare, at jeg siger tusind tak, fordi at jeg har kigget med, og det var jo dejligt at få lov til at være med her. Tak til dig, Sonne, og tak til Katja for god mad. Tusind tak, fordi du gad at dukke op, og jeg glæder mig til, at vi skal spille igen. Her om ikke så lang tid. Det er nok værd at sige, at Per jo selvfølgelig findes på Facebook, og det hedder Brav,
og det hedder Digidance Orkester. Ja, eller perrysteenbach.com. Ja, der kan man også se mere info. Og ja. Skal vi sige, at du også er med på den nye forårsturné med Sebastian? Det kan vi godt. Nu har vi sagt det i hvert fald. Ja, ja, altså jeg har jo spillet med Sebastian siden 99, så det ville være... Ikke nogen store år. Hvis jeg ikke kom med på den 50-års jubilæumsturné her i januar, februar, marts. Så det kan jo være, vi ses derude et eller andet sted. Ja. Jeg tror, jeg vil afslutte med en melodi, som er sådan lidt hård i det. Det var en, jeg lavede til en vikingedanseforestilling. Lidt sådan her. I Nordjylland, og der kunne vi tage to svenske kanaler. Og det der er mere lyden af min barndom end meget andet. Altså, der var Bamse og Kylling jo ikke kommet frem endnu dengang. Og når vi så sommer-tv, så var det Tarzan Abonsson med den store mustache, der faktisk pisse fedt lavet dengang. Og så var der jo så... Tarzan og Banane. Ja. Men tusind tak, fordi du kom i dag, og det her fantastiske instrument bliver ved med at være lige imponeret over. Og til dem derude, der får lyst til at spille på sådan, så importerer jeg dem altså til Danmark. På perrysteenbach.com kan man se, hvor man kan købe det. Jeg har også selv været frist. Jørgen Jakobsen, han skriver ekstra nummer. Ekstra nummer? Gider vi det? Ja, woo! Ekstra nummer! Ekstra. Men det kan vi ikke hente min tablet, så. Hvis vi har tid til det. Det er... Pringpin. Du har spillet den før. Ja. Den går i E. Og den står hjemme. Og der må gerne komme mig rundt. Vil du spille på nøgleharpen? Ja, lad os prøve. Jeg ved ikke, hvor du vil spille. Så... Jeg tror, at måske ikke den egner sig så godt til. Ja, det kan godt være. Ved du, hvad vi laver et eksperiment med? Yes. Pink Floyd møder Sverige. Sonny Møller. C.V. Jørgensen, mash-up, hedder det ikke det? Tilfældigvis var den lige der. Det var meget heldigt. Tja. Den hedder Tiden, den går. Thank you.
out of the storm, but it sounds still. He'll have shown up a storm, means to heal the core. He'll heal the gym. Give my mouth a chill for a full fill. I'll see our lead candor, evolution is yet fell. Wow, man, in your home, like it a stjerne skud. Indvendige prostyrer for at få det mund ud. Det drejer os, det drejer os. Det drejer os. Yeah.
Og nogle gange bliver jeg mistænkt for at lyve, men lige her, der lyver jeg aldrig. Ja, aldrig. Ikke. Der løg jeg næsten faktisk alligevel, selvom jeg ikke. Nå. Tak fordi I gider at kigge med. Vi finder ud af næste. Næste er, hvor fint vi gør med det der lege.